Formålet med forsøget var at undersøge, hvorvidt enzymet spytamylase nedbryder stivelse, når enzymet er henholdsvis opvarmet og ikke opvarmet. Enzymer er opbygget af lange proteinkæder, der er foldet, så de får specielle egenskaber. Dette betyder, at enzymet folder sig efter lige præcis det molekyle, som det virker på. Enzymer kan enten danne kemiske bindinger mellem to molekyler, eller nedbryde de kemiske bindinger mellem molekyler. Enzymet amylase er et enzym, der findes i vores spyt, som nedbryder kulhydratet amylose, der er det ene af de stivelsesarter, der findes i planter i vores mad, når vi spiser dem. Temperaturen har en stor betydning for reaktionshastigheden af enzymerne. Reaktionshastigheden er en betegnelse for, hvor mange substratmolekyler, der omdannes per minut, altså hvor mange molekyler, der enten bliver bundet sammen med kemiske bindinger eller skilt ad ved at få deres kemiske bindinger nedbrudt. Ved lave temperaturer reagerer enzymerne langsomt, mens de reagerer hurtigere, jo højere temperaturen bliver, indtil den når maksimum, som også kaldes temperaturoptimummet. Hvis temperaturen stiger yderligere, begynder enzymet at blive ustabilt, og til sidst vil det blive ødelagt helt. Dette kaldes, at enzymet denaturerer. I vores kroppe har enzymerne som regel et temperaturoptimum på 37 grader, da dette er vores kropstemperatur. Vores hypotese lyder altså: i den blanding, hvor spyttet ikke er opvarmet, vil enzymet amylase nedbryde stivelsen i stivelsesоpløsningen, mens den, når det denaturerer, ikke vil blive nedbrudt, og jod-kaliumopløsningen vil skifte farve. Til forsøget brugte vi stivelsesopløsning på 0,2%, glukoseopløsning, stativ af 2 reagensglas, spytopblanding 1:1, jod-kaliumopløsning, porcelænsplade til test samt et vandbad. Først puttede vi henholdsvis en dråbe stivelsesopløsning, en dråbe glukoseopløsning, en dråbe postevand og en dråbe spytopløsning i hver hullerne i den første række på porcelænspladen. Derefter blev der i hvert hul placeret en dråbe jod-kaliumopløsning for at se, om de 4 væsker indeholdt stivelse. Hvis væsken indeholder stivelse, bliver væsken meget mørk, og hvis den ikke indeholder stivelse, bliver den lysebrun. Det vi kan se er, at hverken glukosen, vandet eller spyttet indeholder stivelse, da de blev lysebrune, mens jod-kaliumopløsningen skiftede farve i stivelsesopløsningen. Først målte vi 2 ml af vores spytopløsning op og puttede 2 ml spytopløsning i 2 forskellige reagensglas. Det ene glas forblev uopvarmet, mens det andet blev opvarmet 8 minutter i et vandbad. Først testede vi den uopvarmede spytopblanding. Vi blandede de 2 ml spytopblanding med 5 ml af stivelsesopløsning. Vi udtog en dråbe hver 30 sekund og tjekkede ved at tilsætte 1 dråbe jod-kalium, om enzymet nedbrød stivelsen eller ej. Bagefter blandede vi ligeledes den opvarmede spytopløsning med 5 ml af stivelsesopløsningen. Vi udtog igen en dråbe af blandingen hver 30 sekund og tjekkede ligeledes ved at tilsætte jod-kalium, om denne blanding nedbrød stivelsen. Vi kan se på række 2, hvor blandingen ikke er nedbrudt, at jod-kalium har fået blandingen til at blive lysebrun. At enzymet amylase i spytopblandingen har nedbrudt amylosen i stivelsen. Vi kan også se, at der er en forskel i farven i den første hul og det andet hul, og at stivelsen altså er blevet nedbrudt helt på ca. 2 minutter. Det modsatte gælder derimod ikke i næste række, hvor vi testede det opvarmede enzym. Her har opvarmningen fået amylasen til at denaturere, og stivelsen er derfor ikke blevet nedbrudt, hvorfor vi også kan se, at jod-kalium har skiftet farve til meget mørkebrun. Vores konklusion er altså, at enzymet amylase ikke nedbryder stivelsen, når det først er denatureret.